For over 10 år siden, der fik jeg en skør idé på en pop, hvor jeg var på værtshus sammen med min gode ven Michael Andersen. Vi blev enige om, vi skulle lave noget, som ingen har lavet før. Jeg sagde til Michael, det kunne være sjovt at lave en med en Ferrari-motor. Jamen siger Michael, jeg skaffer motoren, hvis du bygger motorcyklen. Jamen det er i orden, sagde jeg så. Så gik der en måned, så kom motoren, uden jeg vidste. Jeg havde ingen tegninger, jeg havde ingen skitser, så jeg dannede mig et hurtigt billede af, hvordan jeg synes motoren skulle se ud. Hvis du skal tælle op, hvor mange dele det er, så er det måske 100 ting, som er lavet specielt til den motorcykel. Det tog cirka 8 år fra vi startede på projektet til cyklen var færdig. Så brugte vi et par år på at få den typegodkendt. Alle sagde til mig, den får du aldrig typegodkendt. 10. april 2017 fik jeg nummerplade på den og betalte afgiften. Så det var en stor dag, hvor jeg kunne komme og vise alle dem, som sagde, det kan ikke lade sig gøre. Se her, her står den. Jeg synes, det har været et fantastisk forløb hele vejen igennem. Og fantastisk at møde så mange dygtige mennesker, som kan deres ting, hver på sit område. En af mine gode venner sendte nogle billeder ned til Ferrari i Italien. Og Ferrari svarede tilbage, tak for billederne, fantastico. Jo, det er svar på det. Jeg husker tydeligt første gang, jeg skulle ud og køre på den. Det er jo en fantastisk oplevelse at køre på sådan en motorcykel. Altså sådan en motorcykel med en 8-cylinder motor. Og køre ud af landevejen. Og fornemme kraften fra maskinen. Og det er min store fornøjelse. Det er at køre rundt på noget, jeg selv har bygget. Og som andre ikke har lavet. For det er kun... Der findes kun én Ferrari motorcykel i verden, og den er ikke til salg. Den vil jeg beholde lige så længe, jeg kan køre motorcykel. Det er jo, for mig er det et kunstværk. Nogle de maler et maleri, nogle de hugger i sten. Jeg bygger en motorcykel. Det er mit kunstværk.